Alle sammen, her er det en jegle og sin linkfest fra Sitter, og vi kommer med en lille opfordring til jer. Vi kunne godt tænke os, at I alle sammen meldte jer som indsamler til Alzheimerforeningens store indsamling lørdag den 21. september. Og vi skulle egentlig have haft det, der hedder en demensnål på. Ja. Sådan en kunne vi ikke nå at skaffe. Så vi har lavet en selv. Nogle små hjerter. Ja. Ja. Men husk, meld jer, og det gør I som indsamler, og det gør I på huskedagen.dk. Det er flot, jeg lige skal huske det. Ja. Huskedagen.dk. Det er sådan, det er med demens. Ja. Tak. Tak.